I dag førstebehandler Folketinget regeringens skandaløse forslag om, at man vil sænke den kriminelle lavalder. Jeg synes, det har været et helt uhyggeligt forløb. Det konservative Folkeparti var jo helt klart imod at sænke den kriminelle lavalder, lige indtil at de jo, som de plejer, blev trukket rundt ved næsen af Dansk Folkeparti i en finanslovsforhandling, hvor sænkelse af alle ting, sænkelse af den kriminelle lavalder, blev gjort til en del af finanslovsforhandlingerne. Jeg synes, det er en skandale, og jeg er helt enig med dem, der har været ude og kritisere det her forslag sønder sammen. Ingen er enige i det. Det vil betyde, som det også fremgår af nyhederne nu, at flere børn kommer til at sidde i fængsler sammen med voksne. Fordi de pladser, der skal til, de sikrede institutioner, der skal til, som vi skal have anbragt vores børn på, hvis de er kriminelle, ja, de er der ikke i dag. Så det er en skandale, og det her vil betyde, at flere børn kommer i fængsel. Det har vi skrevet under på i en FN-konvention, vi er imod. Det kommer regeringen til at bryde nu. Og det her vil betyde, at de unge, som har masser af problemer, ja, de vil få endnu flere problemer. Og det her forslag lyser intet overhovedet. Det er et meget, meget skandaløst forslag.